Om 9 dage er der valg til Inatsisartut, og der er rigtig godt gang i valgkampagnerne. I aften skal vi have nogle observatører til at komme med nogle vurderinger. I aften har vi gæster i studiet. Kvinden først, det er Naja Poulsen, som er valgobservatør og leder af journalistskolen. Og så er det Inuak Petrusen, som også følger med i valget, og så til sidst Daniel Thorleifsen, begge valgobservatører. I samarbejde med KNR har man fået foretaget en meningsmåling, og der tyder den sidste meningsmåling på, at Inuit Ataqatigiit spås til at blive det største parti, lige så vel som Parti Inuit bliver det spås til at være det mindste parti. Daniel Thorleifsen, nu er det jo ikke altid, at meningsmålinger viser det rigtige billede. Hvor troværdigt er denne meningsmåling? Altså, det er jo meningsmålinger, som giver et fingerpeg. Det er jo ikke noget, som kan tages for noget særligt konkret, men man kan blandt andet se, at og det er også normalt, at folk stadigvæk måske, der er nogle vælgere, som endnu ikke har gjort op med, hvor de vil sætte deres kryds. Men det er altså et fingerpeg. Er det overraskende? Nej, jeg synes ikke, det er så overraskende. Vi ved jo, at Hans Enoksen sammen med en masse Siumut-kandidater. Og han har jo tidligere været medlem af Siumut, Hans Enoksen, og nu har han jo dannet sit parti, Parti Naleraq, og vi kan forvente, at han måske trækker nogle af vælgerne med sig til det nye parti. Naja Poulsen, den meningsmåling, synes du, den er overraskende? Jeg synes, det, der er overraskende, er, at det er et meget stort tilbagegang, der spås for Siumut, som jo har været det største parti. Så det betyder formentlig, at der bliver spået en stor tilbagegang for Siumut. Samtidig peger meningsmålingen på, at bliver det spændende, hvordan det vil gå de andre store partier, lige så vel som det bliver spændende at se Parti Naleraqs indflydelse. Og det kan jo godt gå hen at blive tungen på vægten med hensyn til Parti Naleraq i forhold til Naalakkersuisut-koalition. Daniel Thorleifsen, vi har jo haft en masse valgdebatter. Mener du, at disse debatter har haft kan rykke noget? Altså nu er der rigtig mange mennesker, som er glade for at følge disse valgdebatter. Der er jo både valgdebatter i forsamlingshuse og flere andre steder, og der er som regel mange tilhørere, som også kan lave larm og råbe, som kan være med til at flytte stemmer. Og ofte er det jo sådan, at tilhørere kan råbe og skrige, som de jo egentlig ikke gør til daglig, men når de gør det på sådanne aftener, så kan det måske betyde en ændring. Men i forhold til, at man laver bestemte temaer og debatterer ud fra dem, tyder det på, at der er rigtig mange vælgere, der er glade for, at man kan komme rigtig i dybden med de forskellige temaer, man har haft. Nu har det jo selvfølgelig, nu er der forskel på, om man er i en forsamlingshus eller på tv i forhold til tilhørerne. Er der forskel? Ja, Daniel Thorleifsen, ja, det er der. For eksempel i Sisimiut var der under transmissionen folk, der begyndte at råbe og skribe, og selvom de blev tysset ned,
så kom de tilbage igen, selvom og kunne råbe og komme med tilråb. Men når vi ser på de tematiserede debatter, der har været, så har der været meget mere ro over feltet. Og det kan vi se har været tilfældet. Og vi kunne jo se, at fra transmissionen i Qaqortoq i Sisimiut, der var der mange tilråb fra tilhørende. Inunnguaq Petersen, det der med, at der tilhørende råber og kommer med tilråb, kan det flytte stemmer? Altså, i forhold til, når tilhørende råber, synes jeg, at jeg må sige, at når kandidaterne råber, jamen så er det fordi, at de har følelserne med. Og det kan også være, at det er folk, der er usikre på, hvem de skal sætte deres kryds på. Og det er disse usikre vælgere, eller vælgere, der ikke har gjort op med sig selv endnu, som man forsøger at få fat på ved at tale højt og måske råbe. I Amerika har man undersøgt lignende situationer. For eksempel har man vist en lille tegnefilm, som viser en valgkampsituation i USA. Og der er det jo meget realpolitisk politik, man forholder sig til i det amerikanske. Og der kan man ofte høre, at kandidaterne siger, jamen vi vil ordne disse og disse ting. Og ofte kan det være sådan, at tilhørende måske ikke rigtig forstår, hvad det er for nogle udmeldinger, der kommer. Men for eksempel, man regner med altså, at det er meget følelserne, der kommer i spil. For eksempel det oplevede vi også, da World Trade Center blev angrebet af terrorister. Så det kan altså flytte stemmer. Naja Poulsen, kan man sige, at vores måde at vælge på har ændret sig? Fordi ofte har vi jo set tidligere, at hvis man har som førstegangsvælger vælger på et parti, så bliver man ved med at vælge det parti. Men er det stadigvæk sådan, Naja Poulsen? Jamen, det kan meget vel være situationen, fordi de gamle partier har jo velkendte politikere, mens der også er en del unge kandidater, som kommer frem på banen, og det kan også betyde, at vælgernes måde at vælge på indebærer, at det bliver en ændring, lige så vel som måden at tale sammen på os kan mærkes bliver anderledes. Daniel Thorleifsen, jamen det er en anderledes situation, vi har i dag. Det er en anden måde, man vælger på i dag. Hvis jeg skal lave en sammenligning for 20-25 år siden, så kan jeg tage for eksempel udgangspunkt i Atassut. Der sagde man i gamle dage, at det var de ældre vælgere, som stemte på Atassut, og det kan man jo så se i dag, at og som meningsmålinger også har påvist, at Atassut-vælgerne er blevet færre og færre. Hvis man er over 56 år, så er man meget tro i forhold til det parti, man plejer at stemme på. Ligesåvel som det også gælder for bygdevælgerne, at de er meget, at de vælger de samme. Så på den måde kan vi jo sige, at de partier, der har velkendte kandidater, så kan man også sige, at når kandidaterne bliver ældre og ældre, jamen så bliver der færre og færre, der stemmer på dem. Men det er noget, som vi historisk set kan se sker fra gang til gang. Og det kan vi også se i de nyere undersøgelser, at det er det samme, der sker. Vi ved jo, at Siumut har været det største parti, men nu spår man, at Inuit Ataqatigiit kommer til at overhale Siumut her de sidste par år. Så det følger den historiske udvikling. Inunnguaq Petersen. Det, man skal lægge mærke til, er, at Atassut jo blandt andet også har en masse unge kandidater i dag, som stiller op til Inatsisartut.
Og det er fordi man ved, at der er en del ældre vælgere til Atassut-partiet og til kandidaterne, men at det er derfor, at man så har unge kandidater i forsøg på at tækkes de yngre vælgere eller flere vælgere. I forhold til Hans Enoksen, som jo har lavet sit eget parti, kan det betyde noget? Ja, nej, det er ikke helt sådan, fordi i den sidste undersøgelse ser det ud til, at Parti Naleraqs vælgere ikke er ældre vælgere, men de er fra 30-35 til 40 år, og det er en rigtig stor befolkningsgruppe, vi har. Og hvis vi ser på vælgerne, der er 56 år og mere, så udgør de 41% af alle vælgerne. Men vi kan jo så se, at andre partier har i gennemsnit yngre kandidater, end Siumut har. Naja Poulsen, hvad er situationen? Hvordan er situationen anderledes sammenlignet med for 18 måneder siden, da vi stemte til Inatsisartut sidst? Altså det, der er ændringen i dag, der snakker man meget mere om, hvad er det for en form for politik, vi ønsker? Hvad er det for en adfærd, vi ønsker at se? Vi ved jo, at Aleqa Hammond er en af de store hovedårsager til, at vi nu har et Inatsisartut-valg i dag. Så på den måde kan det have en stor betydning og indflydelse på stemmetallene. Enungok Petrusen siger, at alle vælgere råber og skriger om stabilitet og stabilitet, så det er jo nok noget, vi må tage for god vare. Daniel Thorleifsen, hvad er forskellen på nuværende valgkamp i forhold til for 18 måneder siden? Jeg synes, at det er nogle anderledes temaer, man kommer ud med denne gang. Vores økonomi er i tilbagegang, og som følge af det har man sat stop på bygge- og anlægsaktiviteterne, og der er blevet flere arbejdsløse. Altså, man snakker meget mere om Grønlands situation, hvor det før i tiden var mere selvstændighed og selvstyre, man snakkede meget mere om. Men i dag kan vi jo så se, og det er mærkbart, at det er forholdene og vilkårene og Grønlands situation, man tager meget mere udgangspunkt i. Så på den måde kan man sige, at selvstændighedssnakken er kommet lidt i baggrunden. Vi har jo flere og flere problemer, og det er så dem, man snakker mere om i dag. Bare simpelt. Altså nu skal vi lige kigge på de enkelte partier. Først Parti Naleraq. Vi har jo, det er jo et nyt parti, og i opinionsundersøgelse viser det sig, spår man op til mere end 14%, som vil stemme på Parti Naleraq. Men hvad er det, Parti Naleraq har gjort? Daniel Thorleifsen? Jamen, det kommer helt an på. Altså, det kommer an på, det er, hvem der har startet partiet. Det er Hans Enoksen, da han var medlem af Siumut. Han står i dag som en stor kritiker af Siumuts politik. Og på den måde har han sat sig i opposition til Siumut-ledelsen i dag. Og det er på grund af disse ting, at han gik ud af Siumut og lavede sit eget parti. Og det er klart, at de, der har været kritikere over for Siumuts daværende ledelse, og også nuværende ledelse, måske er dem, der følger Hans Enoksen. Det er ikke fordi, at det rent politiske er blevet anderledes. Men
Man har snakket om fra Parti Naleraqs side, at der er kommet større og større kløft imellem de forskellige befolkningsgruppers økonomiske situation også. Og det er blandt andet nogle af de ting, som Hans Enoksen har slået på tromme for. Inunuaq. Er det også følelserne, der kommer i spil her? Altså selvfølgelig er der stor utilfredshed indimellem, og det er tydeligt i forhold til de gamle partier. Så derfor er der en stor effekt i at have et nyt parti, som har nogle nye mål, politiske mål, og de gerne vil sætte. Og det nye parti, Naleraq, er meget rundt omkring. Alle kender Hans Enoksen, og alle kender hans holdninger. Og når vi ser på hans næstformand, altså Parti Naleraqs næstformand, Per Rosing Pedersen, så er han jo veltalende, han er veluddannet, og lyder til at have kendskab til nogle af de ting, som han snakker om. Og på den måde viser de, hvor de har deres kendskab og viden hver især. Og så er der så også Baninguaq Møller, og så kommer der jo en kvinde med til de to herrer, og Baninguaq, hun er ung og ser godt ud, og når man tænker på de unge, jamen så ønsker de at vælge andre unge, som er veluddannede og veltalende. Lea Poulsen, hvad er det, som Parti Naleraq er anderledes omkring, eller på? Altså de befolkningsgrupper, som har det rigtig vanskeligt, det kan for eksempel være fiskere, som har meget vanskelige kår, og det er noget, som fylder meget i Parti Naleraqs politiske program. For eksempel har man også et godt øje for iværksætteri, og også bliver der talt meget om, at man vil bakke op om de, der ønsker at starte op og blive selvstændige. Så bruger de også selve ordet, det at være grønlænder. Og det virker også til at være noget, der bliver prioriteret ret højt. Det er der med, at man er grønlænder, og at man ikke skal stå i skyggen for andre, at man skal være på forkant med alting. Så på den måde synes jeg, at det, som Inunuaq siger, er rigtigt. Daniel Thorleifsen, Parti Naleraq og Siumut, hvor stor forskel er der på dem? Altså i forhold til deres partiprogrammer? Altså de er selvfølgelig forskellige. Men forskellen er dog ikke så stor. Fordi fundamentalt, hvis vi for eksempel siger, at Siumut gerne vil være socialdemokrater, og det er jo lidt på den venstre side, uden at flytte sig særlig meget. Og det er for eksempel, at man har en økonomisk politik, som tager udgangspunkt i de svageste befolkningsgrupper, rent økonomisk. Så på den måde kan Parti Naleraq have den lille forskel sammenlignet med Siumut. Hvem stemmer på Parti Naleraq, Daniel Thorleifsen? Det bliver nok fiskerne. Siumut er også anderledes på den måde, at de ikke har særlig mange bygdekandidater. Men de skal jo hente de fleste af deres vælgere hos de mindre byer, og til dels også i bygderne. Det kan være, at det er fra middelklassen, de skal hente de fleste stemmer, sådan cirka dem, der er i midten, og derfra til dem, der står mere svagt. Det er nok der, de kan hente deres vælgere. Inunuaq Petrussen. Altså, jeg mener, at det var i Sydgrønland, at man på GU holdt et vælgermøde. Og der oplevede man, at ved et prøvevalg, at der var en masse unge mennesker, der havde stemt på Parti Naleraq.
Jamen, Daniel Thorleifsen. Jamen, Qaqortoq er jo en typisk Siumut-område. Men selvfølgelig kan midtkommunerne stå anderledes, men uden tvivl, så vil der være Partii-Naleraq-stemmer at hente også i Sydgrønland, i Qaqortoq. Så går vi videre til demokraterne. Det fremgår af den seneste vælgerundersøgelse, at demokraterne går frem fra 6-9%. Hvorfor går det frem? Vi starter med Nuuk. Vi ved fra tidligere og i år, at de har været langt mere velforberedte på valget, også fordi de har siddet i opposition de sidste 18 måneder. Det er også en meget klar politik. De har meget klare budskaber, hvor de tager frihedsbegrebet op igen og igen. Og Nivi Olsen bør jo også nævne særskilt, som også har sat sig selv på det politiske grundlagskort og blevet bemærket af mange som veltalende. Og hun siger tingene meget direkte. For også for at vise, hvor liberale man kan være. Og jeg mener, det er en god ting, at vi også drøfter om, hvor liberale vi kan være. Men jeg ved ikke, om hun har været en prøveballon for demokraterne. Men det kan selvfølgelig være tilfældet. Hun kommer frem som en fuldt liberal kandidat, hvor hun har fået tydeligt opbakning fra vælgerne, som også partiet har taget godt imod, og at man også åbent kan tale om det at være liberal. Daniel Thorleifsen, det har du også ret i, men vi skal også huske, at siden demokraterne startede, har de haft mange vælgere først i deres første tid, men er gået tilbage efter, at de har været i Naalakkersuisut-koalitionen. Men de spås nu en mindre procentfremgang, samtidig med, at Atassut går lidt tilbage. Det kan godt være, at demokraterne har lykkedes at hente stemmer fra Atassut, som jo normalt plejer at påstå, at det er liberale. Så det kan godt være, at de appellerer til samme vælgere, og at demokraternes forventede fremgang måske kommer fra Atassuts tilbagegang. Naja Poulsen, demokraternes kvinder er det stærke i denne her valgkamp. Er det noget, vi har specielt bemærket, det er, at demokraternes kvinder øjensynligt hjælper hinanden meget og hænger meget godt sammen og er meget velforberedte frem imod valgkampen, vel nok belært af erfaringer fra sidste valg, og det er også ret tydeligt, at man snakker langt mere grønlandsk i den her valgkamp, og det viser også, at partiet har fået en ny ledelse, som man har bemærket, og at partiet har mange unge kandidater. Så det har alt sammen indflydelse på den kommende tid. Ved sidste valg var Jens B. formand. Nu er det Andreas Uldum, der er formand. Kan jeg mærke, at Andreas Uldum har en anderledes ledelsesform? Daniel Thorleifsen siger, at Andreas Uldum taler meget klart, ikke mindst på grønlandsk. Tidligere, hvor man har været lidt mere valgende, og måske været mindre forståelig, så det kan selvfølgelig også skyldes det, at man nu har en formand, der meget klart kan give udtryk for partiets holdninger
og politiske ønsker, så det kan også have haft sin indflydelse. Nye partier eksisterer ikke længere i Grønland. Demokraterne forventer af, at de også lever en rumtid fremover. Ja, de mener, der er det her er en god opstart, men gik lidt betalte for det gennem deres deltagelse i landstyret, men er nu på vej tilbage, og at de også er den vej også synes at hente stemmer fra Atassut jo ikke har fornyet sig synderligt meget, mens demokraterne nu primært er dem, der kæmper for Atassuts gamle mærkesager omkring liberalisme med mere. Fra demokraterne kan vi gå videre til en vurdering af Siumut. Vi ved, at Siumut har været ramt af uro. Der har været forskellige demonstrationer imod Næstyrkoalitionen, og ligesom der på det seneste har været stor debat om Al-Rahamons misbrug af selvstyresmidler. Er det noget, man kan mærke i valgkampen eller få et indflydelse? Da valget blev udskrevet, var det tilfældet, men der var stor debat om det også internt i Siumut, hvor der var forskellige meldinger om, hvorfor 2 medlemmer af Naalakkersuisut er trådt tilbage, og hvorfor så der har været stor uro internt. Men lige da valgkampen startede, så er denne debat ligesom forstummet lige med det samme. Og det startede med, at alle partier og kandidater jo selvfølgelig ikke kunne gå ind for en sådan misbrug, og at alle var imod. Men da den egentlige valgkamp startede, så var det ikke et punkt, som var på de fleste tapeter. Og heldigvis for det, fordi så kunne man komme ind på og tune os ind på de reelle problemer, som eksisterer, for eksempel omkring Grønlands dårlige økonomi. Men alle partier har påtaget sig et ansvar og kritiseret det, og jeg mener, at det også har været på sin plads. Jeg mener derfor, at Siumut har undgået at få et vitterligt smæk, så den største tilbagegang skyldes nok stiftelsen af partiet Naalak. Hvis partiet Naalak ikke havde været der, så havde Siumut stadig været det største parti. Men der er mange procent siden sidste valg, som det ser ud til at tabe. Hvis vi ser på valgkampen i 2013, så havde Siumut et næsten perfekt valgkampagne med klare budskaber, med et blik på at få Al-Rahamon sat ind på posten som formand for Naalakkersuisut. Så deres valgkamp var der ikke nogen problemer med, hvor man gentog det samme og samme igen, om hvad man lagde vægt på, og man havde af værdier. I år, i 2014, så har det været velforberedt, men ikke så velforberedt som ved valget i 2013. Men det skyldes jo det, der skete, eller det, der afstedkom, at der blev udskrevet et valg. Det er ligesom om, at Kim Kielsen har samlet partiet. Og det gentager også klart, at vi skal satse på de 4 erhvervssøjler. Inden for råstof, fiskeri, turisme og andre erhverv. Naja Poulsen, Al-Rahamon og Kim Kielsens kontakt til vælgerne er der forskelle
i disse to. Det er meget to forskellige principper eller måder at kommunikere med vælgerne på. Al-Rah har vant til, at hun havde en god tunge og var god til at fange folk, mens Kim Kielsen er mere på jorden og startede ganske godt som partiformand, og at han har magt, som han har agt, men de har tydeligvis forskellige interesser. Efter min egen opfattelse, så mener jeg, at Kim Kielsen i forbindelse med sine tanker om de 4 søjler også retter kritik af nogen, for eksempel fra Arbejdsgiverforeningen, hvor Kim Kielsen har fundet det venligt at præcisere sine budskaber yderligere. Så Siumut får også en spændende tid i møde. Siumut, hvad ser Siumut ud til at lykkes med det i forbindelse med den her valgkamp? Daniel Thorlaugsen. Det væsentligste er måske det, som nu Siumut drøfter, nemlig omkring uran og nultolerancen. Det er, at de nu har nogle kampfælder i demokraterne, som heller ikke ønsker, at det sendes til vejledende folkeafstemning. Så der er flere om budet, og jeg mener, at det er noget, som Siumut er lykkedes med, og det er noget, som jeg har bemærket her i forbindelse med valgkampen, hvor det tidligere, for eksempel i forbindelse med debatterne i Inatsisartut om emnet Siumut og Atassut, så har det været opposition fra IA og demokraterne, mens der nu ikke er så kritiske røster fra demokraterne omkring Siumuts uranpolitik. Endnu omkring Siumuts fremfærd på de hidtidige valgkampe, så mener vi, at de havde klare lokale budskaber, for eksempel i forbindelse med valgkampen i Qaqortoq og Narsaq, hvor Siumut lykkedes med deres budskaber omkring, for eksempel omkring deres politik omkring lufthavne og uran. Og Siumut holder nok sin bastion i Sydgrønland. Er der noget, de har lagt specielt mærke til i forbindelse med Siumuts valgkamp? For eksempel så nævnte i Nivi Ruten fra Demokraterne, der har der været nogen, jeg har lagt mærke til fra Siumuts kandidaterne. Hvis vi kigger på de yngre kandidater, så kan man nævne fremhæve Henrik Kielsen, så trods sin unge alder tydeligt viser, at han er velforberedt, men generelt set under et, så er det tydeligt, at der er et generationsskifte på vej. For eksempel omkring debatten om økonomi, så mener jeg, at Lars Emil havde det svært. Lars Emil Johansen havde det svært, og det var noget, han ikke havde ved tidligere. Det er ligesom om, han er ved at blive politisk træt. Så der er et generationsskifte på vej. Så er det nogle så et så stort parti, der siges at være socialistisk, så er der et ung kandidat, der vil have ned med selskabsskatten, og at man fremfører nogle liberale synspunkter fra et ung kandidat. Hvorfor er det
han kommer frem på den måde, men det er der ikke noget odiøst i. Han vil nok selv have forklaret, at vi er et stort og rummeligt parti, hvor vi kan rumme forskellige synspunkter og appellere til forskellige vælgergrupper. Så hvis vi går videre til Atassut, så spås Atassut en yderligere tilbagegang. Hvad er Atassuts svaghed? Hvorfor kører det hele tiden tilbage? Naja Poulsen. Altså set med mine øjne mener jeg, at de har virkelig tabt en del på at være en del af Naalakkersuisut-koalitionen, og de har også haft problemer med deres medlemmer, som blev færre og færre, og det er jo selvfølgelig en situation, vi ser hos andre partier, men Atassut har ikke fornyet deres ideologi og deres politiske programmer. For eksempel før i tiden, der var Atassut ret stærk i forhold til at sige ja til EU, plus at de vil fastholde rigsfællesskabet og tilhørsforholdet til Danmark, mens Siumut og Inuit Ataqatigiit har været mere hen imod en uafhængighed fra Danmark. Men det betyder også noget, hvordan partiledelsen fungerer. Og altså, når man først har stået i spidsen som leder, jamen så kan de have medvind, men det, der er grunden til Atassuts tilbagegang, er måske, hvor lidt de er med til at lede, for eksempel at komme frem med deres egne mærkesager. Nu ved vi jo, at Knud Christiansen er en helt ny formand for Atassut. Hvor god er han her i valgkampen? Daniel Thorlaufsen. Jamen, undersøgelsen viser jo blandt andet, at Atassuts formand er en ukendt person. Og han har ikke gjort sig særlig meget bemærket i Inatsisartut-arbejdet. Han var jo suppleant, da han kom ind, men den tidligere formand, Gerhard Petersen, han var jo ikke direkte folkevalgt til Inatsisartut, men han kom ind som suppleant også, da Atassut indgik i Naalakkersuisut-koalitionen. Men måske har det også noget at gøre med den måde, de træder frem på, og det er jo noget, som vælgerne holder meget øje med. Men vi ved for eksempel, at når Atassut ikke har haft nogen særlige mærkesager, som de har gjort sig bemærket på, jamen så begynder vælgerne også at glemme, at det parti eksisterer. Men den sidste undersøgelse viser blandt andet også, at folk ikke ved, hvem der er formand for Atassut, og det kan være nogle af grundene til, at som når jeg siger, at de ikke har nogen særlig tydelige top i Atassut. Inuit Petrusen. De har jo en del unge kandidater i Atassut. Hvis Atassut skal have en fremtid, hvad skal de unge så gøre? Jamen, de bliver nødt til at have en meget stærk leder i Atassut, og som har nogle meget klare udmeldinger. Det tror jeg er det vigtigste. Daniel Thorlaufsen, måske kan jeg også tilføje, og som når jeg også har sagt tidligere, at da Atassut gik i Naalakkersuisut-koalitionen, blev de nok kvalt. Lige så vel som da Al-Rahman havde begået ulovligheder, at Atassut bakkede op om Al-Rahman, og det kan være en af grundene til, at de lider så stor skade i dag, fordi de kan jo fremstå som nogen, der bakker op om og giver støtte til en person, som ikke har ren mel i posen, så at sige, og det kan også have den effekt, at troværdigheden lider skade af det. Naja Poulsen,
Altså det vi også skal huske, det er, at da Gerhard Petersen var formand for Atassut, der var det jo ikke det skønneste billede og kendskab, man havde til personen selv. Og det er ting, som har en vis påvirkning på, hvordan partiet har det. Fra Atassut til Parti Inuit. Ved sidste valg fik Parti Inuit 6,4%, og ifølge undersøgelsen spås de kun til 2%. Sammenlignet med sidste valg, der ved vi jo, at der var mange, der var begejstrede for Parti Inuit ved sidste valgkamp. Men hvad er grunden til, at der måske er tilbagegang der, Daniel Thorleifsen? Altså, det er klart, at et hvert nyt parti er altid noget, der er spændende for vælgerne at se. Og de havde også, Parti Inuit havde også nogle andre udmeldinger og andre ting, de fandt vigtige. Men man kan jo også bare se, hvor lidt de har nået, hvor få resultater de har skabt til Inatsisartut, og de har jo ikke kunne fremkomme med en eneste god ting, de har kunne få lykkes med deres ønsker eller partiprogram. Og derudover, så selvom de kalder sig et parti, så hvis man leder efter deres partiprogram, og hvis man leder efter deres vedtægter, man kan ikke finde dem nogen steder. Og derfor er der måske mange, der stiller spørgsmålstegn ved, om de overhovedet kører som et reelt parti. Så i begyndelsen var det en nyskabelse, folk så. Men efterhånden, som man fik set, hvor lidt de fik gjort, så oplever vi jo også ofte, at vælgere kan flytte andre steder hen. For eksempel har de jo mistet Lars Matthäusen, som gik over til Siumut, lige så vel som Miti Lynge også trak sig fra partiet og i dag står et andet sted. Men det er klart, at kritikken har jo gået meget på, at det var topledelsen i Parti Inuit, der havde alt for meget at skulle have sagt. Naja Poulsen, altså da partiet var nyt, så havde de jo en utrolig vanskelig økonomi, og de snakkede om, at der var en dårlig ledelse. Altså, og de havde stort underskud på i deres partikasse, og hvis det er tilfældet for et nyt parti, så er det noget, som kan mærkes. Det har jeg i hvert fald mærket. Altså, sidste valg, der var Parti Inuit meget op på duberne i forhold til det sproglige med grønlandsk. Enungaaq Petrussen. Ja, det var et af deres stærke budskaber under sidste valgkamp. Og det var måske på grund af det, de vandt og fik mandater i Inatsisartut. Altså dengang var de jo meget nye, og de havde ikke haft særlig god tid til at forberede sig til det valg, der var sidste gang. Men nu har de haft god tid til at forberede sig til dette valg, og de har også en masse unge kandidater, blandt andet Pauline Mølgaard, som er veltalende, og som er meget præcis og klar i mailet. Det lægger man mærke til. Og derudover, Tertu Ngivio, som også er med, som er veluddannet. Og selvom hun er veltalende, og måske også dygtig, og også gør sig bemærket blandt folk, så må man desværre sige, at hun taler alt for højt. Og det var i Sisimiut. Og nu fra Parti Inuit til Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit spås jo til at få en stor valgsejr fra Opinion. Det viser undersøgelsen. Hvad er det, der gør, at Inuit Ataqatigiit får så stor en interesse i sammenlignet med sidste valg? Daniel Thorleifsen. Altså hvis vi ser historisk på det, så startede Inuit Ataqatigiit på et tidspunkt, og de har vokset lige siden de startede, og partiet blev stiftet. Der var kun en tilbagegang for første gang, og det var ved sidste valg.
Altså man havde på et tidspunkt, der havde Inuit Ataqatigiit op mod 46% ifølge en undersøgelse. Og det vi kan sige i dag, det er, at Inuit Ataqatigiit er ved at finde sit leje, kan man måske sige. Det betyder ikke så meget, hvor god en valgkamp de fører. Jeg mener, vi kan sige, at de har meget stabile vælgere, som altid vælger det samme og til Inuit Ataqatigiit. Og selvfølgelig kan vi jo så se, at der kan være en lille fremgang og en lille tilbagegang. Så man kan ikke forvente, at der bliver stor fremgang eller stor tilbagegang. De ligger ret stabilt der, hvor de ligger. Og det vi kan se i forhold til undersøgelsen her, jamen der er det jo ikke den store fremgang, man kan se. Men de ligger meget stabilt der og har stabiliseret sig. Altså Gobic V. Kleist var jo formand ved daværende valg. Og nu er det Sara Olsvig. Hvor stor forskel er der på de to personer? Inunga Petrussen, altså Gobic var jo en meget stærk og karismatisk politiker, som havde mange vælgere. Og nu er det jo Sara Olsvig, som står i spidsen for partiet, men de træder altid frem, de tre topledere i Inuit Ataqatigiit, og de er alle sammen nogenlunde unge. Så er der så de andre velkendte kandidater, som er Agathe Fontane og flere andre. Og måske kunne man forvente, at det skulle have været en af dem, der skulle blive formand for Inuit Ataqatigiit. Men det blev ikke tilfældet. Og måske har det været, fordi at der var nogen, der ønskede nye boller på suppen, hvad angår topledelsen i Inuit Ataqatigiit. Naja Poulsen, Sara Olsvig er jo egentlig ny. Hvad er det? Hvor er hendes styrker? Naja Poulsen, jamen hun har flere styrker. Hun er meget vedholdende i sit arbejde. Og selvom hun er ny som formand, så har hun en god erfaring og kendskab til samfundsudviklingen, og det ser ud til, at hun har et godt kendskab og viden om tingene. Og så er hun altså rigtig god til at være i dialog og kommunikere. Så derfor har hun været et prominent valg som formand, og hun har jo også nogle gode støtter, det kan man jo se. Altså, da man begyndte at diskutere økonomien, og man snakkede om lufthavne i Qaqortoq og så videre ved sidste valg, men i dag er situationen jo lidt anderledes. Daniel Thorleifsen, altså selvfølgelig kunne man se under valgkampen i Qaqortoq, at vælgerne, selvfølgelig er det en stor Siumut-kreds i Qaqortoq. Og derfor så lykkedes det jo at få budskabet frem omkring en lufthavn i Qaqortoq. Og det er klart, at der er rigtig mange, der så vil blive ved med at stemme på Siumut. Det må vi regne med. Det kan være enkelte ting, der bliver peget på til de enkelte regioner, som vælgerne i det pågældende region ønsker at høre, og man er god til at fremføre disse ting, jamen så kan de give på det. IS snakker om følelser, at det lykkes med det. En af IS kendetegn har været at forskelle fra andre partier, det er, at det ikke taler så meget til følelserne og prøver på at være meget realistiske på et godt og sobert grundlag. Det er meget vel underbygget, men deres forklaringer kan man nogle gange måske stille spørgsmålstegn med, eller
sætte spørgsmålstegn ved, og at nogle folk heller ikke forstår disse. Hvad er IA lykkedes med, Daniel Thorlausen? Det, de har lykkedes med, det er, som også bør med, det er, at de forskellige forklaringer, som partierne kommer med, som for eksempel i forbindelse med KNR's udsendelser, temabaserede udsendelser, så er det sådan, at når man giver dem mulighed for at uddybe deres synspunkter, så får man også langt bedre kendskab til partiernes holdninger, og om der er gods i partiernes forskellige udmeldinger. Så de temabaserede uddannelser, så mener jeg, at det er lykkedes rigtig godt at få de svar, som befolkningen vil have frem. Jeg mener, at det er økonomi er meget abstrakt. Der er behov for besparelser. Det er ligesom om, at folk ikke vil høre det. Folk vil høre, at det bliver lavet nogle ting, at i vores lufthavn, vi bør lave bedre ved det, mens IA på den anden side er mere realistisk, at vi har så store problemer, at vi er nødt til at spare. Men det animerer jo ikke til, at de får en meget stor valg til slut. Så nogle gange så kan IA være lidt for realistisk i den her valgkamp. Der er 6 partier, som vi alle har vurderet. Det er jo ikke alle, der har besluttet, hvem de vil stemme på ved valget. Men lad os se på, hvem det er en krav over hele 38% af vælgerne ved endnu ikke, hvilket parti de vil stemme på. Så det er et meget stort antal, 38,7%. Hvordan fanger man disse vælgere? Jeg vil lige præcisere, at 38% det er ikke dem, der er i tvivl, mens at dem, at 38% endnu ikke ved, hvem de vil stemme på, så det er mange. Men vi skal også huske på, at det er der ikke noget odiøst i. Sådan har det altid været, at langt de fleste vælgere beslutter sig i aller sidste øjeblik, og endda når det først sætter sig ind i valgpakken, og det er der ikke noget odiøst i. Så hvordan får man fat i den? Så der er stadigvæk mulighed for dem. Men 60% har allerede bestemt sig. Så 20% af dem, der endnu ikke har besluttet, det er mere til 15% er mere til Siumut. Tiden går hurtigt, ganske kort. Har der været hvad er op og ned på valgkampen? Når jeg undrede mig over Marlene Ingemanns flytning til Naleaq fra Nunatsiaq, ligesom jeg også synes, at der er et godt input af unge kandidater. Jeg er også enig i, at der er mange unge, som nu viser sig positivt frem. Og her vil jeg gerne fremhæve Ny Olsen fra Demokraterne, Daniel Thorlausen. Det er bemærkelsesværdigt. Jeg ved ikke, om det er noget odiøst i det, men der er ved at ske et generationsskifte. Der er mange noble personer fra IA, som ikke har været fremme i valgkampen. Og det samme har været tilfældet i Siumut, mens man har været spredt kandidaterne mere. Og jeg synes, det har været positivt, og at der synes jeg, at der er et generationsskifte på vej i grønlandsk politik.
Vi siger tak til vores gæster. Vi tager debatten op igen om en uge, samme tid, samme kanal. Og vi skal snart over til den danske del af udsendelsen, og tak for i aften og fortsat god aften.